25. maj. Nej, glemmer jeg sagde. 25. april 2025. I just woke up. I'm packing my bag. I don't know. This is all my stuff. Jeg har altid for meget med. Og shoes. Klokken er 7:18. Hjulene på bussen drejer rundt, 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 rundt. Hello. We are having them pause. I'm eating den, jeg ved ikke hvad det er. Den der gule proteinbar. Vi har lige haft matematik, og jeg fattede faktisk noget for en gang skyld. Det er revolutionært, guys. Jeg fattede det! Jeg fattede det! Okay. Det var det for update. Nu skal vi have matematik. Nej, det skal vi ikke. Vi skal have engelsk. I 3 timer. Og så har jeg en voldturnering ting efter. Food update. Wait. Vi er færdige med 1 ud af 2 engelskmoduler. Godt, jeg quitter. Se. Nej, men hallo. Jeg gider ikke. Læste jeg teksten? Det var ikke engang en tekst, det var sådan en tegneserie nærmest. Læste jeg det? Fik nothing. Did I read it? Det var faktisk ikke engang særlig sådan slemt, fordi der var ikke særlig mange ord. Det ved jeg godt. Så nu har vi pause. Tidlig pause. 11:19, og vi havde pause Tidlig pause. 11:30. Vi kunne give det netto. We're not big bags. Okay. Jeg fik sand i øjet. Jeg got the sandkorn. Vi opdater det klokken. Vi fik en tidlig pause, så nu er vi gået i netto. Fordi vi har ikke... Hvad nu? Vi har ikke råd til candy, så det bliver netto. Du har ikke råd til sådan Broke ass. Jeg har heller ikke råd til netto, det er godt nok. Ups. This is what I'm carrying. Okay guys, skal vi få et haul? Hvad har du købt? Squish. Nicolina, what has you købt? Jeg har købt dem her, og en banan. Nana, what has you købt? Det her... Oh my god. Monster Ritterspor. Skal vi om den her? Og jeg har købt faktisk køddy med rabarber og en Pepsi. Så now we go back to the school, fordi klokken er 10 minutter i. Og vores team starter om 10 minutter. Okay, update. yes. Okay, så hold op. Får du godt det med det? Jo. Okay, så lige nu har vi engelsk stadigvæk. Det der sker er, at vi har faktisk en pause 5 minutter, hele 5 minutter. Og så siger hun til min S, siger hun, at vi skal have lidt mere. Og så får vi tid fri. Det er faktisk sindssygt. Sensation. What? Og så Vi har altid tid. Vi har altid tid fri, hvis vi har 2 moduler engelsk. 2 moduler er noget, så længe det ikke er sammen for 3. Ej, heller ikke matematik, så kan jeg fandme heller ikke tid i fri. No way. No way. Der er bare tomt nu. Vi skal ud og have noget vitamin S. Vitamin S. Vitamin S. Det betyder sol. Nå. Kom guys. Det er ikke vitamin D, vitamin S. Det er fordi jeg altid glemmer, om det er D eller B. Det er det. Vitamin D. Ja. Okay, det er der sker, når vi er... jeg skulle lige sige sleep deprived. Det er vi faktisk også lidt. Ja. Fordi der har jeg været helt ugen. Hvad siger? Der er koffein i. Der skal jo koffein i alt for helvede. Det er derfor, jeg er flyvende. Okay, en lille update. Nu har vi siddet her og spillet Among Us i halvanden time. Det er lidt crazy, Kjær. Det er faktisk lidt crazy. Og sådan, vi startede med at være 5. Nu er vi 2 i den her sofa. Nu er vi 2. It's empty. Og lige om lidt, så skal jeg ned og spille volley. Oh my god, efterlader du mig også? Ja, klokken 10 over. I'm sorry. Kom med ned og se det. Hvorhen? We're gonna do Hvem that. skal vi spille sammen med? Z-klassen. Har du lov til det? Ja. Oh my god. Anyway, that's the plan, so...
Okay, vloggen. Vi er lige nu til valgturnering. Og vi spiller for den klasse, der hedder første sæt. Jeg går så meget i første sæt. Første sæt er nyeste medlem. Vi ser meget dumme ud lige nu. Indtil videre er vi ubesejret mod alle klasser. Også de gode. Så vi skal i finalen mod en af de to, der spiller nu. Så det er vi meget excited for. Om vi er excited. Ja. Okay, så vi er færdige. Vi skal så ikke spille finale. Vi vandt bare automatisk. Fordi vi har vundet alle vores kampe. So, I met up with my best friend, Melissa. Nu skal jeg bære alt mit lort med ned til Flammen. Aflevere en ansøgning. Og så skal jeg say bye-bye til hende der at the train station. Because she's going to Aarhus. What a bitch. Så vi er faktisk meget overrasket over, at vi vandt. Fordi de to hold, vi vandt mod, de er sådan crazy gode. Så ja. Stop nu! Kan I lige vinke til kameraet? Chicken journey. Well. Okay. Quick update. Jeg er lige kommet hjem. Jeg er med mig bed, fordi jeg ikke engang magter til min jakke af. Don't blame a girl. Jeg skal spise hjem lidt. Jeg tror ikke, det skal ske så meget mere i dag. Ja. Yeah. Endte med for alligevel. Der skete ikke mere. For now, I'm in my bed. Watching a series. Godnat, people.